Fuck, den er fed. Vi laver lige YouTube sammen med Marius McWhite. Husk at like og subscribe til ham. Husk at like og subscribe til Johan. Verdens dårligste YouTuber i dag. Hvad fanden er det, der sker? Fuck, den er fed. Altså, jeg laver den lige om på den. Den hedder lidt for. Den er fed. Vi skal lige se den bagved. Den har dejlig lys. Ja, husk at like og subscribe til Marius McWhite. Og verdens dårligste YouTuber. Han er ned til mig, han er stadig på nogle af mine videoer. Så I kan gå ind og tjekke hans kanal der. Ja. Han laver godt at vise. Godt lys med. Fuck, den er fed. Og det er selvfølgelig Scania Super. Fuck, den er fed. Hold nu kæft. Det er 8. på omslå. Ja. Brande. Fuck, den er fed. Nå, nu har jeg jo filmet i så lang tid, at jeg snart ikke mere tid, så peace.